Sí, que alguien ya. Hi, baby. Myself will make him my dog. Did you see it? The mouse can find out what it is. My appointment. Big boss. Alvin.
Sæt ham på den side. Ini abang. Mami cakap, hai, say hi to the kids. Hai, hai, say hi to them. Que que Alvin? Alvin, kom. Kig her. Ja, kig. Der er mere. Kig. Wow. Det er her ikke så mange til 3 stykker. Det har mange, Alvin. Du tænker, men må ikke gå af Nej. Skal jeg ikke det? Er det sådan en fiskpakke? Wow.
Det ligner ikke, fordi at det er en tur.